Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til en, lad os bare sige, noget anderledes video på kanalen her. Det er altså noget lidt nyt, jeg har tænkt mig at prøve. Lige for at prøve det af til at starte med, først og fremmest, lad os se om det er noget, folk har lyst til at se, og noget, folk har lyst til at, hvad kan man sige, følge med i hvert fald. Det er altså en e-Superliga podcast, og ja, som I kan høre på navnet, det er en podcast, hvor vi kommer til at sidde og snakke om alt, der omhandler e-Superliga, basically. I dag så har jeg altså fået ingen ringere end selveste JK FIFA med som gæst. Woohoo! Jeg tror altid sådan, du plejer altid sådan at havle mig ned og sådan, jeg vil gerne have haft ham her med, men vi måtte nøjes med ham her. Altså, well, jeg fik en legit præsentation, jeg rated det. Det er faktisk true for første gang nogensinde. Ja, nye tider. Ja, det er faktisk, ja. Wow, men nu betyder, siger det ikke. Betyder det så, at der ikke er en pil i thumbnailen? En kommentar. Sindssygt. Men ja, hvad hedder det? Det er egentlig bare, altså det er ikke fordi JK, altså lad os bare sige det sådan, det er nok ikke sidste gang JK kunne være med, medmindre det selvfølgelig, han ikke gider med efter den her, fordi det kan godt være, at han bare synes, det var noget lort. Chancen er der i hvert fald, jeg vil ikke udelukke noget. Ja, faktisk jo. Så, men altså generelt så vil jeg prøve at finde forskellige, hvad kan man sige, gæster fra episode til episode, så godt som muligt i hvert fald. Så hvis der er nogen af jer derude, der sidder og har en eller anden mega fed idé til, hvem I tænker, der kunne være, hvem I måske gerne selv vil have med at se på podcasten, så skal I være velkommen til at smide en kommentar med det ned i, hvad hedder det, ned under videoen i kommentarfeltet, så skal jeg nok læse det og se, hvad jeg kan gøre med det i hvert fald. Så ja, det var lige en lille kort introduktion til det. Lad os egentlig bare hoppe direkte i gang. Jeg har lavet sådan en lille fin program om, hvad vi skal snakke om, og jeg vil også lige hurtigt sige, det, hvad kan man sige, overlay, I sidder og ser på, er bare noget, jeg mega hurtigt har mixet sammen. Og faktisk lige nu, mens jeg sidder og siger det her, har jeg overhovedet ikke lavet det endnu. Okay, godt nok. Jeg troede det. Så nej, don't worry. Og det ligner, altså, jeg skal nok prøve at gøre noget af det, men det ligner sikkert pis. Så hvis der er nogen af jer, der sidder derude og er mega high tech graphics, så skal I være velkommen til at sende noget ind til mig på min Twitter, eller whatever I lige kan fange mig på. Hvis jeg kan lide det, så vil jeg rigtig gerne bruge det, og så skal I selvfølgelig nok få et shoutout i næste episode. Så ja, det første punkt, jeg har skrevet, det er altså generelt bare, hvad synes vi om e-Superligaen indtil videre? Og der vil jeg gerne høre dig først og fremmest, Jørgen. Hvad synes du om det sådan indtil videre generelt? Jeg er fan, men også sådan, nu har det været hypet op i så lang tid, så man havde høje forventninger. Og man går sådan ud, man ser to runder, og så er man ikke skuffet, så ved man, at de har gjort noget rigtigt, fordi det har været hypet så meget op, og så er man ikke skuffet, så har de gjort noget rigtigt. Så går det sådan noget, så er jeg tilfreds. Enig, jeg har det også bare sådan, jeg kan huske i hvert fald, jeg var sådan, at det var næsten hypet så meget op, at det næsten kun kunne, altså fæle et eller andet sted. Præcis. Men jeg er faktisk helt enig med dig, at det er sådan, jeg sad faktisk i går, altså det vil sige onsdag, den her video blev lavet som torsdagen, så sad faktisk om onsdagen der, og klokken var ved at blive fem, og jeg var sådan lidt, fuck, jeg ville ikke ønske, der faktisk var e-Superliga i dag. Ja, jeg havde det præcis samme, og var sådan, nå, så kigger klokken, nu er klokken sådan 5:30, jeg kunne da ikke, hvad laver jeg? Jeg mangler e-Superliga i mit liv, det var der ikke noget af, så jeg må vente til mandag. Helt enig. Så det er faktisk, jeg havde faktisk ærlig talt ikke regnet med, at jeg ville blive så stor fan af det. Så det er faktisk også bare mit tweet til jer, der har set det. Altså, jeg har bogstaveligt talt brugt længere tid foran skærmen på sig e-Superliga, end den rigtige Superliga. Det siger vist bare lidt om det hele. Yeah. Altså, det siger måske også lidt om, hvor shit den rigtige Superliga er. Jeg tror ikke, at du er alene om det. Jeg så lidt Superliga sidste år, men jeg tror, der er rigtig sådan, det var ikke så meget, jeg så. Jeg tror stadig, der er rigtig mange, der sidder og ser med nu, som ligesom dig har brugt mere tid allerede nu på e-Superliga, end de gjorde på Superliga sidste år. Det, yep. Det tror jeg. Præcis. Helt enig. Egentlig, så vil jeg gerne høre dig, Jacob, fordi nu siger du, nu sidder du og giver det en masse, hvad kan man sige, positive, hvad hedder, altså du sidder og siger en masse positivt om det, men har du nogen, ikke direkte negativ, men måske noget lidt, en form for kritik, konstruktiv kritik af det måske, er der noget, du synes, der kunne gøres bedre måske? Jeg tror, der er meget, der vil kunne gøres bedre. Så jeg synes, de gør det rigtig godt. Hver enkelt person og produktionen gør det også fint og sådan noget. Men vi ved selvfølgelig ikke, hvad der sker, hvad grunden til, at vi ikke får det, alle rigtig gerne vil have. Jeg vil utrolig gerne se holdene inden kampen, som man ved, man skal se. Men der er jo nok en grund til det, som jeg vil sidde og kritisere dem for ikke at vise holdene, ikke at lave analyser, ikke at lave taktikker, eller om de så ikke, overhovedet ikke kunne have den Superliga kørende, på grund af, de skal have reklamer. Det ved jeg ikke, men kunne man få de her analyser, det her, bare lige vise holdet, i stedet for bare sidde og snakke om spilleren, hvad han har vundet, eller sådan noget, så måske lige have et overlæg kørende med hans hold, og sådan noget. Ja, jeg er enig.
jeg synes, det er en god point, det der med, ja, at vi ved jo ikke, altså det kan jo godt være, at de har haft tanken med, at der skulle noget analyse, eller et eller andet form for ekstra ting ind, men altså, de er jo også nødt til at vise de her reklamer, det er derfor, at altså, det er gratis tv, altså vi kan jo ikke rigtig, eller tænkt sig, det er gratis tv, men altså, man kan jo ikke rigtig, hvad kan man sige, complain, fordi det er jo bare sådan, det er, det er sådan, det altid har været et eller andet sted. Så selvfølgelig er de nødt til at vise deres reklamer. Men jeg synes også, at ja, altså, det er jo ikke fordi, man skal sidde og lave, altså det er ikke fordi, de sidder og behøver at lave sådan 20 minutters optakt til hver kamp, og så bare sidde halv time efter at analysere kampen eller noget som helst overhovedet. Men jeg vil også synes, det kunne være fedt, hvis man i hvert fald lavede en lille bitte smule mere ud af det end nu, og 100% det der med at vise holdet inden også, fordi jeg har det sådan lidt, når man går ind til en kamp, så, altså du ved jo bogstaveligt talt ikke rigtigt, hvem de har af spillere på holdet. Jeg ved selvfølgelig godt, at mange af spillerne ændrer deres hold alligevel in-game, men derfor, altså, derfor er det stadig bedre end ingenting, bare nu at kunne se i det mindste en startopstilling, så man i det mindste ved, hvad de har af spillere, kan man sige. Om de så ændrer et eller andet in-game, og måske endda skifter en spiller ud fra starten af. Det er jo selvfølgelig, hvad det er, men jeg vil også helt klart sætte pris på, at forstå lidt mere, i hvert fald, ja, måske, som du siger, et lille overlæg lige, hvor det kørte med holdet, det kunne være fedt, faktisk. Og det behøver jo ikke være lang tid, det kan være 30 sekunder til den ene spiller, 30 sekunder til den anden, så når du har fået så meget information, hvis de bare viser måske endda ordentligt, hvordan holdet ser ud in-game, så kan det være, at nybegynder så tænker, wow, der er der ikke, jeg har hørt så meget om det her kemi, og der er der tydeligvis intet kemi, men så må man lige forklare, at det kun er sådan, holdet ser ud in-game, og lige have en statistik kørende i siden om spilleren, eller et eller andet. Helt enig. Jeg synes faktisk, altså, nu kommer du ind på det der med, at altså, så kunne man lige hurtigt forklare det til dem, der måske ikke er helt så meget med på det der med kemi for eksempel. Noget jeg synes, at kommentatorerne og eksperterne skal have rigtig meget ros for, det er, at de er gode til, og jeg synes, de er gode til at forklare sådan ting, hvis man lige er i tvivl. Nu kan ikke lige komme på et konkret eksempel, men der er nogle gange, hvis de bruger et eller andet term eller sådan noget, eller der vil snakke om et eller andet sådan... Time fitness. Ja, lige præcis for eksempel, ja. Det synes jeg, folk har været rigtig gode til at forklare, også fordi nu sidder selv min far sidder faktisk og følger med i kampene live, og han var sådan, hvad det der finish der, og så var det, at de faktisk forklarede det, og så var han sådan, okay, det er det, og det synes jeg egentlig er meget rart, fordi jeg tror også godt, de er klar over, at det er jo ikke kun FIFA-nørder, der sidder og følger med, det er jo også, altså det kan jo være nogle lidt ældre, eller generelt bare folk, der ikke er interesseret i FIFA normalt, måske lige tuner ind og ser, hvad er det for noget, det her, og måske bliver bidt af det et eller andet sted. Ja, der var jo over 70.000 eller sådan noget, der så med på den første, altså jeg skal ikke så med hele tiden, men som måske bare lige sappede forbi, og så blev hængende minimum en kamp 70.000. Og hvis du så kigger på dansk FIFA, YouTube, til turneringsdeltager og sådan noget, så det er jo ikke visninger, mig og Madsen gik jo hjem 70.000. Bare lige sådan, og turneringsdeltager, det er heller ikke, fordi man ser 70.000 med. Så det er jo folk, der ikke kender så meget til FIFA måske, der er lige småt forbi, og så holder det øje, og så kender man ikke tingene. Og så er det vigtigt at have sådan en som nørden, der kan forklare det, hvad det er, for selv dem, der ikke fatter noget som helst. Præcis. Det er nemlig det. Jeg synes, det var et tweet fra DR, mener jeg, der jeg ved ikke, er det du snakker om også, hvor de havde de der seertal der? Ja, det skal nok passe, det var det, ja. Og det var vist i gennemsnit 14.000 per kamp også, der sad og så med. Hvilket faktisk, altså nu, hvis man lader sammenligne, for eksempel, hvad var der, for eksempel senest, da der var Bilka Live-finalen, hvor det blev streamet på Twitch for eksempel. Yeah. Hvor meget var det, I lå på 900, eller hvad var det helt præcis, det kan jeg faktisk ikke huske. Altså vi rundede 1.000 på et tidspunkt, okay. Men det her, det var gennemsnitligt, nærmest 14.000-agtigt. Præcis. Så det er gennemsnittet, så lå vi måske på 700, uden at vide det. Ja, det skal nok passe. Og det er netop det, der egentlig gør det så vildt, at det faktisk er, altså man faktisk var helt derop. Det var jeg faktisk overrasket over, men også altså, rigtig positivt overrasket over. Jeg synes, det er fedt, at det, altså, der er den her interesse for det, og det er ikke bare, at første, altså hvad kan man sige, matchday, så var der bare ingen, der så med, og det var bare en kæmpe fiasko. Fordi så havde jeg virkelig blevet ked af det faktisk. Ja, det havde været trist, ja. Det havde det nemlig, også bare fordi, altså, man kan se, at der er blevet lagt arbejde i det, og det er det, jeg synes, der er fedt. Det er det, jeg, faktisk noget af det, jeg allerbedst kan lide, det er, at for eksempel sådan som Jesper Simo, som har været på sekseren, altså han har præsenteret, jeg kan ikke huske, han fortalte mig det på et tidspunkt, altså hundredvis af kampe, Premier League-kampe på tv, og så bliver han smidt ind i det her,
og man kan tydeligt se på ham, det er ikke bare noget, han laver bare lige for at hive en lille, hvad hedder det, check-in eller sådan noget. Altså, han sidder jo faktisk og vil ikke gå op i det, og man bliver, jeg synes, han er god til at, altså, han virker rigtig interesseret selv i det faktisk. Det er det, jeg godt kan lide ved det. Jeg kan også, nu har jeg sådan undersøgt lidt på Seymour og sådan noget, og han en joke, jeg har brugt meget min hverdag og sådan noget, hvis man snakker med skudstyrke, sådan, okay, ham er han sparker hårdt, så perspektiverer man altid til Adriano i PES 2006. Yep. Og så jeg Jesper Simo på Twitter gøre præcis det samme. Det er faktisk rigtigt, det så jeg også. Det er et 12 år gammelt fodboldspil, og, ja. Og så sidder man også og ser ham sidde på streamen og sige, at han har ødelagt en stol, en controller, kastet med dit, kastet med dat, og så var sådan, det er jo mig om 20 år. Nu skal jeg ikke sidde fornærmet, men jeg ved ikke, hvor gammel Jesper Simo er, men jeg har så stor respekt for det arbejde, som han putter ind i det, og interessen, han viser for det, det gør det bare sjovere, som ser. Mm. Fuldstændig enig på det punkt i hvert fald, og det generelt vil jeg gerne give stor credit til alle faktisk, altså der er på skærmen, når det er, det synes jeg er fantastisk. Ja, fordi hvis man skal tage perspektiv sådan hurtigt, hvis, jeg ved ikke, for nogen er det måske ikke så vigtigt, men ikke for at hive nogen ind her, men sådan en spiller, eller kommentator for den sags skyld, som Jan Mølleby, kommenterer jo 9 ud af 10 Manchester United-kampe, og han er kæmpe Liverpool-fan, så det er bare ikke den samme passion, han sidder med, når han sidder og kommenterer det her, som man ser dem her, der alle har lyst til at sidde og være i studiet. Mm. Det er faktisk, det kan godt lide den pointe, altså nemlig. Nu skal jeg se, fordi jeg tænkte egentlig, mere eller mindre, har du noget andet til det her punkt? Eller skal vi egentlig bare hoppe mere eller mindre videre? Det kan være, du har en lille indvending, måske er der noget. Ja, hvis vi lige skal vende de forskellige. Jeg synes, Simo vil jeg ikke røre på. Det er 10 ud af 10, det han har gang i. Mm. Jeg synes, Signe Amtoft gør et kanon stykke arbejde. Hun har tydeligvis lidt mindre viden og skal kigge lidt mere i noterne. Men har allerede nu styr på, okay, en spiller som Lasse Bækkelund, han kommer fra Marienlyst, samme by som Simon Juhl, og kender, okay, Klaas han vandt sommerbold for 2 år siden, så hun har gjort sin research, og hun gør det godt, og hun viser også interesse. Præcis. Og så Simon Juhl er 10 ud af 10. Det er, han er jo født til det her job. Ja, fuldstændig enig. Og Nøllen, han har nogle, hvad jeg synes, der ligner, nogle begyndernæver, men en viden, der er så vigtig for det her program, og måden han fortæller om de her, som vi snakker om, de nye skud med time finesse, flyt målmanden, hvordan kemi fungerer, hvordan de har spillere som Hullet, Ronaldo osv. Men ja, han er sådan nok den, man godt kan mærke, han er mindst vant til tv, men det kommer hurtigt med tiden, tror jeg. Mm, præcis. Det kan jeg nemlig også godt lide ved netop Nolan, det er, at han har styr på det. Fuldstændig. Det kan man bare høre. Ja. Og det er rart, og så det redder ham nemlig, ikke fordi, altså overhovedet ikke fordi han gør det dårligt, men altså som du siger, ja, selvfølgelig er der måske nogle nerver og sådan noget der, men altså han er virkelig, man kan slet ikke, det er ikke noget man lægger mærke til og tænker sådan, ah fuck, var det irriterende at se på det her, overhovedet, fordi det er faktisk fedt at høre på ham, fordi han har bare alt det her, han kan sidde og fyre af med diverse spillere og hvad der skete tilbage for 5 år siden, altså i en turnering eller whatever, det synes jeg er fedt. Det er stor respekt for deres arbejde. Fuldstændig. Og så selvfølgelig Jesper Simo, igen, enig med dig, 10 ud af 10. Og så synes jeg nemlig også, at Simon Juhl, jeg sidder faktisk, når jeg ser ham og tænker, det kan jo muligt være første gang, han laver det her. Jamen, det er det, altså. Jo, det er det jo heller ikke. Han har heldigvis også erfaring inden for det. Bare det er synd, han ikke har fået mere tv-tid end det her. Ja. Det er simpelthen skjult talent. Men det er jo måske bare deres tab, at FIFA først kommer frem nu. Kan man sige. Det er rigtigt, ja. Det kan man sige. Men altså, det er fedt, at han får chancen nu, og han faktisk virkelig beviser, at han har sgu, hvad der skal til, kan man sige. Og der er ikke noget, der sidder og påvirker ham. Han sidder og snakker om hans historier fra hans tid og FIFA-turneringer, og han kan huske, at hvordan en spiller som Hjort kom frem på scenen, hvordan en spiller som Klaas kom frem på scenen. Det er så fedt at have Simon Juhl en del af det. Det er det. Og så, som du også nævner, Signe Amtoft, altså, hvor man netop, ja, altså, selvfølgelig har hun ikke samme viden som de andre, men som du nemlig også siger, altså, hun har jo gjort sin research, og hun, altså, det er ikke fordi hun sidder og bare kluder i det, og ikke ved, hvad hun skal sige nogensinde, altså, hun har altid, og hvis hun endelig er i tvivl, så kan hun jo bare lige smide den over til Simon ved siden af, altså. Præcis. Så, altså, det er to virkelig fantastiske duer, vi har faktisk på, hvad hedder det, skærmen. Enig. Okay, så vil vi gå videre til punkt 3, som egentlig bare er,
runden, der gik. Vi kommer til at snakke om lidt af de her, hvad kan man sige, resultater, du finder nemlig frem på min egen skærm. Resultater, der er sket både i mandagskampene og i tirsdagskampene, så egentlig to runder, kan man jo sige. Yes. Men ja, først og fremmest, Jacob, så vil jeg starte med at spørge dig, hvilket resultat fra de her to runder overrasker dig mest? Jeg, nu kom de også så meget ind på det. Det må helt klart være Vejles pointtab. Var det Vendsyssel, ja, de smed point? Den havde jeg ikke set komme. En Kravlund, der ikke viste det niveau, man måske havde forventet. Og ja, måske også en Hjort, der skulle vente mere end 2-0. Men er helt klart Vejles pointtab. Det blev jo så stadig til et point, trods alt. Ja, jamen, altså, det er jo ikke, altså, det er jo ikke, fordi det er Jordens undergang, men det er nemlig, når man sidder og kigger på Vejle, og man bare tænker, altså, de to spillere, de har, er nogle af de allerstærkeste, vi har i Danmark. Hvis Hjort måske ikke er den stærkeste spiller, vi har i Danmark, altså. Kunne man godt have gået til det. Præcis. Og så med al respekt selvfølgelig for Vendsyssel, de har også Hedegaard og Keller er to virkelig, virkelig dygtige spillere, og det har de jo bevist, kan man sige. Men så havde man nok forventet, at Vejle havde taget i hvert fald 3 point mod dem. Ja, det kom lidt bag på mig, men sådan det. Det er sådan FIFA, det kan være. Selvfølgelig. Det synes jeg også. Ellers sidder jeg og kigger på resultaterne. Noget andet, der egentlig sådan overrasker mig, ikke lige udebart. Jeg synes faktisk, at de fleste kampe gik som altså, forventet, eller ved ikke, hvad man skal sige, men altså, jeg synes, at mange af resultaterne er egentlig fair nok at se på sådan selve kampene som helhed. Yeah, man kan diskutere film, start og så videre. Mm. Han har så højt et topniveau, men han har ikke helt fundet det endnu. Og så vil jeg så sige, at en spiller som Albacia har fået en rigtig flot start. Fuldstændig. Altså, bagud 2-0 mod Fati, og alligevel så formår han at vende den rundt, vinde 3-2, og så får han altså også et vanvittigt godt resultat, 1-1 mod Agge, hvor han er der foran, og ja, desværre giver det lidt dumt straffespark væk. Så fuldstændig enig på det punkt. Jeg vil dog sige, at jeg synes faktisk i Pilms første kamp, der var han spiller mod i hvert fald FC Midtjylland. Jeg kan ikke huske, om han spiller mod var det, hvor Hed han mødte der? Eller var det Neller? Ja, det er nemlig det, jeg ikke lige kan huske. Jeg mener, var det? Det irriterer mig faktisk, jeg ikke lige kan huske det, men jeg kan heller ikke lige se det inde på siden, desværre. I hvert fald, så synes jeg, at jeg mener, det var Neller i hvert fald. Der synes jeg, at Pilm spillede rigtig godt, og han sidder faktisk på kampen i rigtig, rigtig lang tid. Han brænder bare lidt for meget. Det gør han nemlig, og så giver han, ja, altså, så giver han en chance væk efter den anden, og så er det jo selvfølgelig klart, at Neller eller Wahed udnytter selvfølgelig bare det, kan man sige. Men, det handler om at være kynisk i FIFA, og det var Pilm ikke, men det, jeg tror ikke, han har sådan en dårlig periode, eller middelmådig periode, man vil kalde det, i længere tid, end at vi nok kommer til at se ham have en god præstation hjemme på mandag. Præcis, og vi ved jo, altså, man ved jo godt, at Pilm han kan, han har jo vist utallige gange før. Ja. Ellers så synes jeg, at jeg synes faktisk, at selvom man nok havde forventet, at Brøndby selvfølgelig ville, nok vinde størstedelen af deres kampe, så synes jeg alligevel, at den start, de faktisk er kommet til, er virkelig overbevisende. Slår først Vejle selvfølgelig, 4-2 samlet, og så fuldstændig banker de bare Horsens i anden runde, 8-2. Ja, den går kom rigtig godt i gang. Jeg synes, ja. Der mangler stadig noget på Frederberg, han godt skabt chancer, men han skal lige få den. Han kunne godt score flere mål, han har gjort i hvert fald. Jeg synes bare, rigtigt, ja. Dingo, han bliver nok sammen med Fati, en af dem, der skal konkurrere med om topscoreprisen, forestiller jeg mig. Mm, det synes jeg egentlig godt, man kan lave en case for, ja. Jeg vil dog sige, det kan godt være, at Fredberg ikke scorer så mange mål, men når han gør, så ser det, er det så godt fantastisk ud. Det gør det i hvert fald. Det påvirker ham ikke at sidde på en scene, eller der sidder 15-50.000 og kigger på ham. Han fyrer bare en tornado afsted, eller flugter med hullet, og så, ja. Så går de altså ind. Han gør bare lige, hvad der passer ham, og det, jeg synes, der er fedt ved det, er, at han gør det så ofte. Der var her den anden dag, så gik jeg tilfældigvis, det var der, hvor han fik 30-0 på stream. Gik jeg ind og kiggede på en stream. Jeg havde set med i 2 minutter, og så går han bare op, flækker hele forsvaret med R9, og så laver han en stille rolig El Sonato, flækker op i krogen, og jeg er bare sådan, at okay. Altså, jeg er overbevist om, at Fredberg, han har lavet flere El Sonato-mål, end han har lavet time finesse-mål. Og jeg er ikke et sekund i tvivl, så det var så heller. Jeg vil ikke blive overrasket, hvis det var sandt. Jamen, jeg tror, det er sandt. Det er jeg ret sikker på.
Jeg vil også sige AGF faktisk. Ja, altså, skud til Søren Niller. Det, den præstation. Også når man tænker på om de omstændigheder, der var i Randerskampen. Mm-hmm. Det er nemlig det, ja. Han har fået en rigtig flot start. Det har han virkelig, og han er nemlig, altså, man, i en alder er kun, han er lige blevet 16, mener jeg da. Og så er han bare så kølig, som han er. Nemlig den der kamp, som du snakker om mod Randers, hvor der sker alt det her rundt omkring ham, som vi har fået kommet ind på senere. Så sidder han alligevel bare, selvfølgelig, altså, kommer op og jubler og sådan noget der, men han, det er som om, han, altså, alt det, der sker rundt omkring ham, det er fuldstændig ligegyldigt. Han skal bare vinde den kamp her, altså, den er ikke længere. Det gjorde han med stil. Det var flotte mål, det blev også dagens detalje. Det indlæg, det var suverænt. Mm. Og yeah. Yeah. God start også for AGF. Fuldstændig. Og man må også sige, Fatih har vist sig at være en rigtig god, hvad kan man sige, lige sådan i sidste øjeblik transfer. Det må man i hvert fald sige. Nu hvor Prime han kan slappe lidt mere af sidde på coachingrollen, som jeg tror passer ham. Måske lidt bedre lige i øjeblikket i hvert fald, og så bare lade Fatih gøre arbejde. Fatih, vi ved jo, at den mand, altså, han kan score mål for days, altså. Ja, det er en person, AGF rigtig, rigtig gerne vil sørge for nok for at udbænde kampene, fordi altså, Fatih får jo mindst 3-4 udbænde mål per kamp, så. Og man må også bare sige, at Prime er langt mere en head-to-head-spiller, og jeg tror aldrig nogensinde, at Ultimate Team bliver hans foretrukne game mode. Han kan sagtens gå top 100 i det og sådan noget, men der er Fatih altså en stor opgradering, og det siger trods alt en del, fordi Lars i sig selv er rimelig god. Det er nemlig det. Det er sådan lidt. Så går du fra, ja, at du replacer, hvad hedder det, Lars, og det alligevel bare er en opgradering, som er sådan lidt, okay, så er der altså noget om snakken. Ja, man skal tage AGF seriøst i hvert fald, i det lange løb. 100%, og det har de jo også vist ind, altså indtil videre, kan man sige. Ser rimelig stabil ud. Ja. En anden, jeg vil ind på, det er Lyngby. De har fået en ikke ønskestart i hvert fald. De har tabt begge deres kampe, dog indrømme meget tæt. Ja, men et mål i begge, hvis jeg ikke tager hele fejl, har de tabt. Ja, lige præcis. Og i kampen i, hvad hedder det, tirsdags mod, hvem var det mod? Midtjylland. Det har været mod Midtjylland, ja, lige præcis, hvor de faktisk taber i, er det, jeg mener, det sidste minut. Ja, jeg tror også, var det ikke Neller, der scorede aller sidste sekund af kampen, stort set. Det er nemlig der. Altså, der må man sige, det er selvfølgelig også uheldigt. Men hvad tænker du, deres chancer er sådan fremover? Jeg tror, Lyngby får svært ved at komme i top 8. De har også været uheldige med kampprogrammet. Altså, med at møde OB, taber kun med en. Og det er med Kålby, der spiller en okay kamp mod deres Vækkelund. Og så en kasser mål i 90'erne i Midtjylland-kampen. Jeg tror dog, og hvis man sådan sidder og kigger på deres hold og sådan noget, så tror jeg, både holdene kommer til at få det svært, og så spillerne kan jo godt konkurrere med i det sidste, sådan lige til sidst, men jeg vil blive meget overrasket, hvis Lyngby var en contender til top 8. Så skal de gå ud, og så skal de. De må ikke smide point, når den står på Horsens, Hobro, Vendsyssel, Helsingør, alle de her, der selv lige ser, kan vi komme med i top 8, dem skal de slå. Ellers så, kan jeg ikke se det ske. Jeg er enig. Der var en ting lige, jeg vil snakke om til, og det var faktisk jo. Noget, jeg synes, der er spændende, det er det her, de har gjort med at sætte mikrofon på spillerne. Hvad synes du egentlig om det indtil videre? Jeg ved ikke. Det er lidt blandet, for det er som om, at spillerne og nogle tilskuere, de har det fint nok med det, men det er måske også, fordi der er spillere derude, der ikke siger så meget. Men jeg har sådan lidt, når jeg sidder og ser for eksempel en spiller som Fredberg, som kan lave en fejlaflevering, og så er hele hans liv ødelagt, så bliver det bare sådan lidt for meget, at han måske kan sidde og overdøve kommentatorerne. Og hvis de alligevel ikke har tænkt sig, det kan man så sige, der er alligevel reklamer i halvlejen, men ellers så kunne man måske godt tænke sig at sidde og høre, hvad de sagde i halvlejen kun. I løbet af en kamp, der er jeg lidt ligeglad med, at det er spillets skyld, og deres mor er dit og dat. Jeg er så ligeglad, så jeg forstår det ikke rigtigt. Måske halvlejen, måske lige kort efter kampen, sådan, jeg tager kop nu, et eller andet. Men det kan man jo alligevel høre igennem mikrofonen i studiet, hvis de råber højt nok. Det er rigtigt. Det er sjovt, du nemlig nævner, Fredberg, for det var det, jeg ville ind på. Altså, det er sgu lidt... jeg er enig med dig, at intet hate for dig. Of course, det er jo ikke det, vi sidder her for, men ja, man sidder sådan lidt, at netop en... Spillerne skal have mulighed for at udtrykke sig, men også tilskuere skal ikke nødvendigvis høre det. Præcis, og man skal også passe på, at det ikke, netop ikke bliver for meget, fordi
det her med, at så er der en lille faglevering, der kommer, eller man brænder en chance eller sådan noget, så kan det godt blive for meget det her med, fuck det her lortespil og sådan noget der. Ja. Hvor man så ligesom sådan, altså, det, ja, så bliver man måske lidt for meget det gode til sidst. Også fordi, at man siger altså ting, som man siger på engelsk, in the heat of the moment, i lige præcis FIFA, så man tænker, okay, efter kampen, det skulle man måske ikke have sagt og sådan noget. Men det er bare sådan, det her, det er live tv. Ja. Så de, og de personer, der ikke kender dig, de ved ikke, at du måske ikke mener det, du sagde i det ene sekund, hvor du brændte den chance. Så ej, jeg er ikke helt fan af det, men det kan være, at spillerne kan vende sig til det. Og måske er det også godt for spillerne, at de så ved, okay, jeg skal bare holde mig lidt mere til ro. Jeg tror ikke, Fredberg nogensinde kom til sådan en helt anden tid siden. Men. Nej, det er nemlig det. Altså, jeg tror også, altså, der har de selvfølgelig nok fået at vide inden sådan, hey, jeg mikrofon på, I skal venligst lade være med at sidde og... Altså, jeg bare bander og svogle det hele til, altså. Men det er sådan, at nemlig som siger, så kommer det ind i heat of the moment, hvor altså, hvis man virkelig sidder og er presset, og man har en friløber i 90 minut, eller whatever, og man skyder forbi, altså, så er det sgu også svært ikke bare at sige, fuck det her, eller et eller andet. Mm. Så, og det er nemlig det, og så er det, man må sige, okay, men det må man acceptere, det er bare en del af FIFA. Så derfor må vi måske også i hvert fald lige skrulle ned for de der mikrofoner, der er der, helt drop dem et eller andet sted. Altså, jeg kan jo godt se idéen med det, men ja, der er sådan en risiko, man løber ved det, kan man sige. Men samtidig så er det også bare lidt, altså, dobbelt moral skade, det godt, så er det fedt nok at høre spillerne, når de skruer. Det kan jeg godt lide. Fuldstændig enig, så, ja. Ja, tag med, man vil ud fra det, jeg har sagt. Jeg synes, det er fedt at høre dem. Jeg synes, det er forfærdeligt at høre dem. Så det giver ikke nogen mening, men tag med det grænsalt med det, jeg sagde. Ja. Præcis, altså, det kan jeg nemlig godt lide, og jeg vil også have foreslået først sådan, jamen, man kan jo bare have det til, når de scorer, men det er bare sådan, det kan du ikke predict overhovedet. Du kan ikke bare lige sidde inden 3 sekunder og sådan, han scorer nu ham der, skru lige op for hans mic. Det er sådan, det er ikke sådan, det fungerer, desværre. Nej, det er ikke. Hvis der var en eller anden måde at gøre det på, det kunne være fedt, så ville jeg 100% tage det på den måde. Fordi det er nemlig rigtig, rigtig fedt at høre, når de jubler, når de scorer og sådan noget der. Og for at hoppe en lille bitte smule videre og komme ind på et lille emne, som jeg ved folk, det er nok det største folk har ligesom taget med fra de første to runder her, når man snakker om E-Superligaen. Hvis du snakker, jeg tror selv folk, der ikke rigtig ved sådan helt præcis, eller har fulgt med E-Superligaen, så tror jeg selv mange af dem har hørt om den her, hvad kan man sige, episode i godsøjen. Det er altså AGF vs. Randers FC kampen. Jeg ved godt, at Hassan og, hvad hedder det, Albasha. Jeg ved ikke, om har Fati været ude og officielt undskyld for det egentlig? Jeg tror, han var en del af Hassans billede som det eneste, men jeg ellers tror ikke, jeg hørte noget fra Fati. Nej, men ellers i hvert fald, Albasha skrev et Facebook-opslag, hvor han skrev, at han selvfølgelig ville undskylde for det. Og Hassan Player har selvfølgelig også lavet flere tweets med den, da han havde også postet et billede sammen med Fati, som du også nævner. Hvor han skriver, what happens on the pitch stays on the pitch, som selvfølgelig betyder, ikke at jeg tror, at der er nogen derude, der ikke ved, hvad det betyder, men bare lige for en god ordens skyld, det betyder selvfølgelig, hvad der sker på banen, forbliver på banen. Og det betyder jo egentlig også bare, altså, at det kan godt være, at man sidder og virker i går så en uvenner i en kamp, men når det kommer til stykket, altså, så er man alle gode venner, og man hader ikke hinanden uden for spillet, kan man sige. Nej, det skal dog siges, uden at sælge out andre for meget, men det kommer til at give et bedre indblik i forhold til det, vi kan sige nu. Inden den her video, der før den her video ude, går jeg ud fra, så har Hassan uploadet en video, hvor han vist snakker om episoden. Den har vi ikke set endnu, men det kan godt være, at vi måske siger ting nu, som vil give mere mening, hvis man ser den video. Ja. Good point, faktisk. Jeg vil sige, for at snakke om det sådan, også bare grund til, at jeg lige siger det der med, at vi godt ved, at de har undskyldt det selvfølgelig, fordi vi skal ikke sidde og skabe mere drama, fordi i realiteten så er der ikke mere i det nu overhovedet, altså det er et overstået kapitel, vi skal sådan set bare videre, og jeg forventer heller ikke, altså jeg ved, at alle de her spillere er 100% professionelle, og de ved selvfølgelig godt, at det er jo ikke noget, altså der hørt, altså et eller andet sted hørt til på tv, og det var også derfor, de har været ude og undskyld for det, kan man sige. Men jeg vil egentlig bare lige gerne snakke om det alligevel, fordi det har været så stort et emne at tale om, netop både for folk, der er fulgt med i Superligaen, og også for folk, der ikke er fulgt med i Superligaen. Jeg vil egentlig bare høre dig sådan generelt, JK. Hvad synes du egentlig om situationen? Det er vel lidt af en sted spild af tid at sidde og snakke om, men det er samtidig super nødvendigt at sidde og snakke om. Det er jo, at nu har jeg været en del af FIFA-scenen i et par år efterhånden, og
det der, det er jo bare en Hassan player, som man kender ham bedst. Altså, ja. Der er ikke på noget tidspunkt, og man kan afspille alle de videoer, der er ikke på noget tidspunkt, hvor han er i nærheden af fysisk kontakt med Fati. Det hele er psykologisk og verbalsk i høj grad. Mm. Og det er for meget. Jeg håber også bare fremover, at der bliver sådan, du forlader ikke din egen banehalvdel. Mm. Men så kommer man ind på Twitter, og så ser man, at den spiller som Tubeboy retweeter et tweet, som så er blevet kommenteret af, af spillere og alt sådan noget hele verden over. Og så bare, åh, han skal bandes, og uprofessionelt, og alt sådan noget. Og ja. Jeg tror, vi kan blive enige om, det er et uprofessionelt, i den grad det var. Jeg synes, det der med at tyse, det synes jeg, det er fint, det er jo sjovt, og det var til fansene. Kunne måske også gå tyse på modstanderen, uden at sådan gå helt amok. Gå hen og råbe ham i ansigtet, gå hen og lave dans, som Fati også gjorde, og alt det der over grænsen, bliv på din banehalvdel. Men så begynder at køre den op til, at han skal bandes, og der skal straf, der skal konsekvenser. Altså, lad dem lige nyde det her spotlight, og det er trods alt, jeg ved ikke, om det lyder lidt mærkeligt, men jeg tror sagtens, de kunne se det som god omtale, at folk snakker med siden. Mm. Hvis man ser, hvor mange videoer den der video har, eller hvor mange visninger den har på Facebook, fra E-Superligaen, der er delt, den har jo psyko mange visninger. Ekstrabladet laver artikel, BT laver artikel, de har gjort noget rigtigt. Og Fati sidder ikke og græder, Hassan sidder ikke og græder, Bati sidder ikke og græder. Præcis. De eneste, der er taber her, det er dem, der bliver påvirket af det, som ikke er nogen personer, der er involveret i det. Mm. Good point. Jeg er faktisk fuldstændig enig i alt, du siger. Basically alt, du har sagt den her podcast, har jeg bare sagt, jeg er enig bagefter, men det er fordi, jeg virkelig er enig. Jeg synes nemlig også, at selvfølgelig er det jo et eller andet sted, hvad skal man sige, usportsigt. I hvert fald, det er jo ikke... Jeg synes ikke, at det er sådan, man skal sidde hver eneste kamp og bare sådan hoppe over på modstanders banehalvdel og gå over og råbe den i ansigtet overhovedet. Men jeg synes nemlig også, at folk er også nødt til lige at slappe af og bare sige, okay, altså, det er, hvad der er sket, og lad være med at tænke, at du skal altså, ligesom være den, der bedømmer ud fra det at sige, at man, det er så forkert, og han skal bare bandes, og det ene og det andet, og man begynder at... Jeg synes også... Jeg kan ikke huske, om det var Ekstrabladet eller BT's artikel, men... En af dem i hvert fald, hvor der stod der her med, at de var nødt til at blive skilt ad og alt muligt. Hvor det ved man jo ikke engang rigtigt. Altså, jeg går ud fra, at det er sket, siden de har skrevet det selvfølgelig. Men det eneste, man rigtig læser om det i artiklen, det er bare, at der var lige om backstage, så var de lige hurtigt blevet nødt til at skilte ad. Og hvad jeg forestiller mig, der skete, det er bare, at de har stået og råbt, og så er en af lige har gået hen og sagt, hey gutter, drop det lige. Og så er det. Altså, man skal ikke lægge for meget i det, tror jeg. Overhovedet ikke. Altså, og nemlig også, som vi har sagt et par gange efterhånden, at det er heller ikke værre, end det er. Og de her spillere, de sagtens næste gang kommer ind og giver hånd til hinanden og snakke om det osv. Altså, så der er egentlig heller ikke mere i det. Jeg er enig med dig i, at lige snart man går over på modstanders banehalvdel, så synes jeg også, at det der, hvor det bliver, fordi så bliver det sådan lidt for direkte et eller andet sted, hvor man kan sige, okay, hvis man står og danser på sin egen banehalvdel, om du står ved dab, og jeg ved ikke hvad, eller om du vil tyse på publikum, altså det er sgu lige fair nok, og det synes jeg er en del af det, og det viser også bare kæmpe passion. Og jeg ved i hvert fald, at da jeg hørte Hassan, fordi jeg havde det ikke lige fremme på min skærm på det tidspunkt, men jeg havde det lige i baggrunden, og så hørte jeg bare Hassan, der gik op og bare skreg ind i ansigtet på Fati. Ja. Der blev jeg bidt af, og jeg var bare sådan, okay, jeg skal se resten af den her kamp af 100%. Mm. Som du siger, det er jo også gjort noget rigtigt, fordi det har skabt den her hype her ved det. Ja. Og man ved, at det er sgu seriøst, det her. Hvis man for eksempel lige kigger på tallene, så har E-Superligas Facebook-side 5.208 likes. Videoen, som blot er et lille highlight, med på sådan 9 sekunder eller sådan noget. Ja, 9 sekunder, hvor Hassan han råber Fati op i ansigtet, har 52.000 visninger. Det er 10 gange så mange visninger, som den her side har følger. Så. Det er ret vildt faktisk. Og det er nemlig, det synes jeg egentlig også bare sådan, mere eller mindre understreger vores pointe, altså at det er noget, folk gerne vil se. Og jeg synes et eller andet sted, og selvom jeg ikke er enig med, at det er noget, der som sådan hører hjemme, så synes jeg, det var fedt at se. Altså, det var det sgu. Ja, det var fedt at se noget passion, men det kunne godt bare være blevet på tysk på en bane hele del. Og så er det sådan det. Og det er der så sket efterfølgende med folk, der begyndte sådan, han startede, de startede, det var ikke mig. Det var sådan set det værste. Altså, det var det, der skete efterfølgende. Det, der skete derinde,
ja, altså det er jo, der er så meget på spil. Følelserne lader sig ride med. Og ja, det gik over gevind, men mere er der heller ikke det. Nej, overhovedet ikke. Og vi ved jo også godt, altså folk, der har været i sengen lang tid, ved, at Hassan, han er en, der rigtig godt kan lide at råbe efter, når han scorer. Altså, om du står helt over i den anden side af en FIFA-turnering, hvis du hører en anden, der råber, så ved du bare, okay, det er Hassan, der har scoret. Ja. Og jeg vil også bare gerne lige meget hurtigt understrege, at vi har selvfølgelig intet imod de her spillere overhovedet, bare fordi vi sidder og kritiserer deres handlinger, betyder jo ikke, at vi sidder direkte hater på dem, fordi jeg ved godt, der er folk, der kan tage det på den måde. Så lad os bare lige hurtigt understrege det. Jeg ved i hvert fald personligt, og jeg går også stærkt ud fra, at JK ikke har noget som helst personligt imod de her spillere overhovedet. Hvorfor skulle vi have det? De har ikke gjort os noget som helst et eller andet sted. På ingen måde overhovedet. De giver os underholdning for alle pengene, så fortsæt, men skru ned. Præcis. Helt enig. Og det sidste punkt i den her podcast, det er altså en, jeg har skrevet top 8 prediction. Det er ikke fordi, vi skal sidde og lave en direkte, jamen Brøndby slutter nummer 1, og AGF nummer 2, og Vejle nummer 3, osv. osv. Fordi jeg ved i hvert fald, at hvis man ser JK's Premier League prediction videoer, så fungerer det aldrig rigtigt at gøre sådan. Vel, JK? Det fungerer sindssygt godt. Det handler om at være med, Crush. Det kan vi godt sige. Yes. Helt enig, JK. Sindssygt. Men egentlig bare generelt mere sådan en løs snak om, jamen, hvem tror vi ender i top 8, hvem ender udenfor, hvem ender helt sikkert i top 8, hvem ender måske i top 3 eller andet sted, eller hvem vinder det hele, kan man sige. Generelt bare snak om, hvad vi forventer af de her forskellige hold i E-Superligaen. Så jeg vil starte med at høre dig først og fremmest, JK. Hvad er dine tanker omkring en potentiel top 8? Nogle bestemte klubber, du har i tankerne? Der er selvfølgelig en del, og der er selvfølgelig også nogen, der sådan har fået en lidt dårlig start, som jeg forventer kommer stærkt tilbage. Mm. Men hvis vi tager udgangspunkt i FCK og Brøndby, ja. Alle der siger andet, har ikke set FIFA før, forventer stærkt, at de kommer derop. Ja. AGF synes jeg har vist slående takter, og at Niklas Jakobsen, vi har to i Superligaen, Niklas Jakobsen på en måde lader sig påvirke Hassans players udråb og lave comeback og slår ham og vinder kampen. Fati viser målform. Så forventer jeg også meget stærkt Vejle kommer derop. Imponerende start af Randers, spilmæssigt, altså resultatmæssigt har de kun et point efter to. Ja. Og sikkerhed, jeg tror også, at vi ser Midtjylland og OB være sådan okay sikre, men at være 100% sikre. Ja. Det synes jeg egentlig er meget fornuftigt. Det er faktisk mellem det samme hold, jeg vil komme ind på også. Jeg vil nemlig også sige, at det er vigtigt at have med, fordi når man kigger på tabellen og kigger, at Randers i går sådan kun har et point efter to kampe, så kigger man igen og tænker lidt, okay, men først og fremmest, hvilke hold har de mødt? Jamen, de har mødt AGF, et stærkt hold, som vi begge to også mener, uden tvivl slutter i top 8, som det ser ud indtil videre i hvert fald. Yeah. Kunne ikke forestille mig, at det ville blive anderledes heller. Taber på et meget, meget sent mål mod AGF. Og så har vi den anden kamp også mod selveste FCK, som vel nok sammen med Brøndby er det bedste hold i ligaen på papiret. Det må man bare indrømme. Yeah. Den er ikke rigtig længere. Får altså 1-1 mod, eller hvad hedder det, 2-2 mod dem. Et point med, det synes jeg er virkelig, virkelig, altså det er et fantastisk resultat, når man tager det, når man ligesom tænker over det. Det var der ikke mange, der havde forventet, inden kampen gik i gang. Egentlig, nej, heller ikke mig egentlig, fordi vi ved jo godt, at Basha og Hassan er virkelig, virkelig fantastiske spillere, og jeg er også sikker på, at Randers nok skal slutte i top 8, hvis ikke højere end det, altså. Og det tror jeg også godt, vi kan være sikre på. Men alligevel så, ja, så sidder man og kigger FCK og tænker, okay, måske har de alligevel lige en lille bitte procent højere chance, men alligevel så viser Randers faktisk, ja, nærmest ved at tage sejren, kan man sige. Så det synes jeg også er ligesom værd at lægge mærke til et eller andet sted. Jeg vil også mene OB også, selvom de kun har vundet med et mål i begge deres kampe, så synes jeg også stadigvæk, at ja, OB, jeg vil blive meget overrasket i hvert fald, hvis de ikke endte i top 8, og det handler bare lige om, nu skal de også bare lige i gang og så videre. Altså, vi ved jo alle sammen godt, hvad Bækkelund kan, og måske folk, jeg tror godt folk, altså jeg ved, at mange godt ved, hvem Klaas er, men måske har man ikke set så meget til ham FIFA-mæssigt, som man har med Bækkelund for eksempel. Men altså, Klaas skal jo nok også vise niveau, og jeg ved godt selvfølgelig, okay, han tabte den her kamp til Bansi fra Sønderjyske, men når det gælder, så ved vi også godt, at Klaas han har, hvad der skal til. Han har i hvert fald en defensiv, som viser i første runde mod Aldin
for alle vil det blive svært at bryde ned, hvis han forsvarer sådan der. Og Bækkelund, han kan jo lave 8 mål på en kamp, hvis han får, altså rammer den. Det er jo det, ja. Så jeg forventer også selvfølgelig også OB i top, top 8. Og Silkeborg fik jeg ikke nævnt før, burde også så sandelig hive sig ind. Og så ja, på papiret, så synes jeg også Esbjerg, især med deres hold, kunne gå i en top 8. Ja, okay. Så det bliver tæt løb, forventer jeg. Fuldstændig. Jeg vil faktisk sige, at jeg har faktisk, selvom Sønderjyske kun har 0 point, så er jeg faktisk positivt overrasket over dem, fordi hvis jeg skal være helt ærlig, og det er ikke noget disrespect eller noget, men da jeg så deres hold først, så vidste jeg faktisk ikke hverken hvem Bansi eller hvad hedder det andet spiller nu? Rabæk. Ja, Rabæk lige præcis. Jeg ved ikke om det var, jeg havde hørt om Rabæk før, men jeg havde faktisk aldrig set ham til en turnering før. Og jeg synes trods alt, at skal vi lige se deres kampe, altså igen, ja, ja, tæt kamp mod OB, og så spiller de også, altså de spiller 5-5 mod AC Horsens, men de taber på reglen om udebanemål. I overtid. Faktisk, præcis, vinder den da den første kamp 3-1, så det var også, altså, lidt uheldigt, kan man sige. Ja. Så jeg synes, de fortjener faktisk et skud ud. Bestemt. Det er, på papiret ser det jo svært ud, når du har en midtbane bestående af Fred og Wijnaldum. Jeg synes, især Rabæk har vist, selvom han taber til begge, det var en flot indsats, og Bansi slår Klaes. Dog havde Klaes en kæmpe, kæmpe off-dag, men det skal jo ikke tage noget for Bansi. Det var også en rigtig, rigtig flot indsats. Rigtig flot, og altså, jeg synes, det er fedt, at han går ind og viser, at han, altså, ja, der er en grund til, at han er her, kan man sige. Det er jo ikke bare en random spiller, der lige er blevet med en sådan på gaden, bare sådan, hey, hvad, dig, hvad hedder du? Jeg hedder Bansi. Nej, okay, vil du ind og med at spille for os? Ja, selvfølgelig. Nej, altså, han kan sgu godt få noget af det her. Det kan vi faktisk godt se på de kampe, der bliver spillet indtil videre. Ja, og vi kan også se, at Hobro har fået en sejr. Og det må man også bare give kredit for der er ikke mange, der forventer noget af dem. Og jeg tror også, de ryger nok heller ikke i top 8. Men jeg synes, begge han har taget en udvikling, der er vældig positiv. Så det er bedre. De har mange af de her hold, også hvis vi kigger på Horsens, der har Legend. Og så Hobro, der har Bæk. Og Vendsyssel, der har Bæk. De har generelt, ser vi de her hold, hvor der i hvert fald er en rigtig god spiller på sådan hvert hold. Og præcis. Ja, Tamer, det er Helsingør, tror jeg. Og ja, okay. Der er nogle gode profiler. Jeg synes ikke, der er sådan et hold, hvor man bare tænker, det er to dårlige spillere. Det er sikkert nummer 15, kan jeg ikke noget. Eller nummer 16 hedder det. Ja, det er faktisk rigtigt. Fordi jeg sad nemlig, jeg snakkede med min far, da han er nervoseret og kigger. Altså, når man sidder og kigger på kampprogrammet, altså, der er faktisk ikke en eneste kamp, vi sådan direkte synes er kedelig, hvor det bare sådan tænker, ah, det er ligesom under VM, så har du sådan, hvad hedder det, Peru mod Australien, jeg ved godt, at vi var i gruppen med dem, men altså, lad os sige, vi ikke var i gruppen med dem, altså, så sidder man sådan der og kigger på kampen, Peru mod Australien, ja, right, okay, den gider man ikke rigtig at se. Nej. Men her er det bare sådan lidt, altså, der er altid en eller anden spiller på hvert hold, man faktisk rigtig gerne vil se, og det er det, jeg synes, der er fedt, fordi der er ikke en eneste kamp, jeg faktisk har lyst til at misse. Jeg har en der B-stream kørende i baggrunden, og så lige tjekke op på den en gang imellem, mens der er selvfølgelig kamp på A-streamen. Ja. Hurtig anvending. Ja. A-streamen, kanal 9, de bliver simpelthen nødt til at opdatere på skærmen mere løbende, hvad der sker på B-streamen. Nu har du lige nævnt, at du havde B-streamen kørende. For det havde jeg ikke sidste gang. Der havde jeg kun A-streamen i største tiden af det. Og jeg vidste ikke. Jeg vidste for eksempel ikke, at Vejle havde smidt den med Kravlund. Ja. Det gik halvanden time, før jeg fandt ud af det. Det er ikke godt nok, synes jeg. Det er faktisk en rigtig, rigtig god pointe, også nu vi også lige havde det op i, hvad kan man sige, det andet punkt, altså hvad synes vi er med i Superligaen til videre. Ja. Det er faktisk, den synes jeg faktisk også, at den er værd at nævne, og jeg håber, der er nogen eller anden inden fra E-Superligaen, der ser det her, måske overvejer og tænker, det burde vi faktisk gøre, fordi jeg ved selvfølgelig godt, at de nok gerne vil have folk ind på deres B-stream, men altså det er ligesom, når du sidder og ser en Premier League-kamp, så kommer der, det synes jeg er cool, det kunne være, hvis man lige sådan nede i venstre hjørne, ligesom, altså hvis der er flere kampe på samtidig, så man lige hurtigt viser en opdatering. Hov, nu har FC Midtjylland scoret til 1-0 mod Hobro. Sådan noget, hvis det er muligt, uden at anstrenge sig for meget. Men i hvert fald en opdatering. Lige præcis, eller som du siger, en eller anden form for opdatering. Ja. Oftere, end det sker nu i hvert fald. Ja. Det er jeg fuldstændig enig i. Jeg har lige et spørgsmål til dig, J.K. Hvis du skulle vælge en, hvad kan man sige, en dark horse til at slutte i top 8, sådan en, man ikke sådan 100% forventer, men man sådan et eller andet sted godt kunne se ske. Hvem ville det så være? Okay, så det er så et af de hold, jeg ikke har nævnt. Så jeg har nævnt AGF, Brøndby, FCK, Midtjylland, OB, Sønderjyske, Silkeborg. Nej, jeg er ikke Sønderjyske, Silkeborg.
Esbjerg og Randers. Det er sådan nogenlunde deromkring, uden at sådan analysere hele punkt og prikke på det. Åh, en dark horse. Nej, Vejle glemte jeg også at nævne. Uha. Ja, yeah, selvfølgelig Vejle. Okay, yeah. Obviously, ja. Yeah. Okay, så hvis man kigger på... Så vi er nærmest ude sådan noget. Lyngby, Helsingør, Sønderjyske, Vendsyssel, Horsens, Hobro, Esbjerg eller OB. En af dem, som man bare slet ikke forventer. Jeg tror ikke, der er nogen af dem, der... går det til at vugge nogen af dem? Okay, OB kunne sagtens. Jeg tror, jeg går med Helsingør så. Okay. Bare out of nowhere, fordi jeg synes simpelthen, Tamer, han er så god. Og jeg ved ikke, jeg kender ikke nogen deres hold. Men Kass har også vist niveauet for i Brøndby. Fordi for mig vil OB ikke være en dark horse. De burde være med helt til sidst. Jeg tænker hold, der potentielt kan ligge nederst. Ja. Som skal rykke med. Så jeg tror ikke, det sker, for at være helt ærlig. Men dark horse, der lægger penge på dem. Ja. Eller Esbjerg. Ja. Eller Esbjerg. Jeg vil sige, midten ligger... Esbjerg er et rigtig, rigtig godt bud. Jeg synes, at... Jeg vil nemlig også sådan... Jeg ved ikke helt, hvad jeg nemlig skal sige med OB, fordi et eller andet sted... Ja, jeg vil ikke blive overrasket overhovedet, hvis de slutter i top 8, men på den anden side, hvis de slutter uden for top 8, er det ikke fordi, jeg tænker, at det er sådan fuldstændig unexpected. Nej. Altså, OB har Shoppen, og de har Hansi. Hansi kender jeg personligt fra tidligere. Shoppen har været på scenen i lang tid efterhånden, og spillede jo også med i WoW-ligaen, da det var der dengang. Så, og de har også, altså har 3 point indtil videre, taber selvfølgelig til, det var så, var det AGF, de tabte mod? Det er jeg ret sikker på, det var. Ja, hvor færdig han gik mål og mok. Ja, det var det. Spiller 2-2 i første kamp, og så taber de så 5-2 i anden kamp. Mener du, der hvor færdig han bare går amok? Ja, ja, fuldstændig smadret. First time finesse op i hjørnet. Bæk. Ja, ja, præcis. Og så vinder de så 5-4 mod Vendsyssel. Så ja, altså OB igen, altså det er ikke, så kan man sige, lavt nok til at vi kalder dem dark horse heller. Jeg vil faktisk gå med Vendsyssel. Så Keller, ja. Og Hedegaard. Yes, fordi jeg har faktisk været virkelig imponeret over deres spil. Jeg vil sige, Hedegaard, den, comeback han laver mod Kavlund var virkelig, virkelig, virkelig flot. Han lægger rigtig meget pres på Kavlund. Jeg ved, hvad folk bare argumenterer for, om det var lidt, lidt bullshit-mål. Enig. Men det var også, når man kigger på sådan kampen, så synes jeg egentlig, det var okay for tjener, han får det mål til sidst, fordi han sad virkelig, virkelig presset på, at Kavlund kunne slet ikke få bolden væk til sidst. Og så har jeg også kendt tilkælder i noget tid efterhånden, og jeg ved personligt godt, hvad han kan. Han kan i hvert fald mere end det, han har vist indtil videre. Så jeg vil faktisk gå med Vendsyssel. Nok mange, der er overrasket. Og hvis du havde sagt Vendsyssel, så havde jeg også sagt, hvad? men jeg går selv med dem, fordi jeg faktisk ellers har en tiltro til dem. Ja. Ja, men det er det, der er de der, der er sådan tæt løb, og helt sikkert, der kommer også en dark horse. Måske man ikke lige forventer, der både ryger ind og ryger ud af top 8. Men det er, ja, den er kun lige starten af Superliga, der er masser af runder tilbage. Ja. Og hvis jeg tænker, at Randers ligger 11, Vejle ligger 13, altså, så ender det ikke. Det tør jeg næsten godt love. Mm. Præcis. Men udover det, JK, er der egentlig sådan andet, du tænker, der er vigtigt at få nævnt nu, inden vi sådan vil så småt runde af? Husk at se A-Superligaen mandag tirsdag kl. 17 på Dplay og Kanal 9. Perfekt. Og vi bliver ikke med at betale for det her. Det gør vi faktisk ikke engang. Det er fuldstændig free promotion. Altså, ja. Bare... Tak også en af kanalen. Ja. Sig det bare. Eller tak også nu. Jeg har en... Nej, det er bare til at se. Mobile pay? Ja, det kan jeg også sende checks, hvis man stadig gør det. Gør man stadig det? Det tror jeg ikke. Hvis man er rigtig fin, så gør man... PayPal, det kan... Det, hallo? PayPal, det er den oplagte. Ja. Altså, det vi prøver at sige godt, det er... Betal os. Ja. Det er sådan kort sagt. Sidst. Men ellers jeg synes heller ikke, der er sådan super meget andet at komme med, selvfølgelig, som du selv siger. Mandag, tirsdag, kl. 17 på kanalen lige, og på deres stream på Dplay inde på nettet.
sørg for at følge med, fordi også selvom det kan være, måske I sidder og tænker sådan, I ved ikke helt, I måske lidt on the fence, trust me, I vil ikke komme til at fortryde det, hvis I giver det her en chance. Det er super fedt at følge med i, og jeg glæder mig utrolig meget allerede til at skulle følge med i næste runde. Jeg vil sige, den her podcast her, som udgangspunkt vil jeg rigtig gerne have noget, i hvert fald minimum hver anden uge. Hvis det er muligt, det kan lade sig gøre, så faktisk også måske hver uge. Det synes jeg kunne være fedt, men det er også sådan lidt, fordi altså, nu kan man sige, nu har vi allerede snakket om rigtig mange ting, hvor man kan sige, hvis vi skulle lave en igen næste uge, hvor meget ville der så egentlig være at snakke om, fordi ja, hvor meget kunne nå at ændre sig. Man kan sige, der sker måske lidt mere på to uger, der er måske lidt mere at samle op på. Men altså, det ser vi på til den tid. I hvert fald minimum hver anden uge, 100%. Ja, så jeg sidder sådan nu og tænker igen, hvis I har nogen, som jeg også nævnte i starten, I kunne godt kunne tænke jer at sidde, I sidder og tænker, jeg vil gerne se ham her på, eller hende her, jeg ved ikke, hvem det skulle være. Heller ikke Signe Amtoft. Ja, Signe Amtoft, hun er velkommen. Altså, ikke, at jeg er en del af det i fremtiden, skal lige sige. Det ved jeg ikke noget, måske er jeg, det kan være. Who knows? Ja. I hvert fald, altså, hvis der er en anden, I tænker, det er oplagt at få ham der, eller hende der, med, så skriv det endelig ned i kommentaren, og jeg sørger for at læse alle kommentarer, og jeg tager alle, skal man nok lige sige, gode forslag til, fordi ellers er en, der skriver, jeg vil gerne se Cristiano Ronaldo, og så kommer han ikke med næste gang, og det kan lige skal sige, det kommer ikke til at ske, eller, hvad, wow, who knows, det er balle, så har jeg ikke sagt for meget, så hvis vi ser Cristiano Ronaldo, følg med næste gang i Superliga podcast nummer 2, jeg sælger den så godt, den her, det må jeg sige, det er fint, tak Jacob, men ja, det kan vi jo selvfølgelig også lige gøre. Subscribe til JK FIFA. Sub til JK. Det er bogstaveligt talt hans klubnavn på hans hold med teamhold. Yeah. Ja, du skal ikke spørge mig, hvorfor han fandt på det dumme navn. Men altså, sådan er det. Fair nok. Der er link til hans kanal nede i beskrivelsen. Vi ved alle sammen godt, hvem JK er. Hvis I ikke gør, hvad fanden laver I med jeres liv? Gå ind og subscribe til ham lige nu. Altså, for helvede. Kom nu. Udover det. Ja. Er der ikke så meget andet at sige? Jo. Åh, nej. De har ikke liket videoen endnu. Hvis I ikke har liket videoen endnu, gå ned og gør det. Fordi JK siger, I skal. Altså, en ting er, jeg siger det ikke om. Når JK siger det, altså. Så so the real deal. Det er faktisk true. For hvert like, så spiser jeg en chokoladepeanut i weekenden. Okay. Så ja. Det har du tænkt dig at gøre alligevel. Jamen, JK, det er fordi, så har jeg det godt med at spise slik. Fair. Like, hvis det trækker vejret. Så er bare en anden, der bare sidder og kvæler sig selv. Bare sådan, jeg fandme ikke like den video der. En af dem der sådan ikke har en YouTube-account, bare sådan, jeg kan ikke like, for jeg har ikke en konto. Fandme også være heldig. Skal sidde og oprette en mail og sådan noget. Så er bare like, sådan fucking, come on. Og så får man ikke, så sidder man med på den der verification-kode, der bare aldrig kommer, bare sådan, for helvede. Og så finder man ud af, at den sådan er connected til ens forældres mobil, og så skal man sådan løbe ned ad trappen, mens man ikke trækker, og sådan, hvor har du fået det sms? Jeg ved ikke, hvor den her drejning kom fra. Det ved jeg heller ikke helt. Hvordan kom vi til det her, Jacob? Noget med, at man skulle like videoen. Og faktisk like videoen, hvis I ikke gjort det endnu. Hey. Tak, Jacob. Easy plug. Og som sagt, subscribe til Jacob Fibre, fordi han gør det skide godt. I hvert fald. Måske kommer der noget e-superlig content på hans kanal. Who knows? Det ved jeg ikke. Måske. Nej, det ved jeg. Det ved jeg ikke. Nej. Jeg skal ikke sidde og love alt for meget, selvfølgelig. Men ja, udover det, så er der til gerne at sige en tusind tak, fordi at I som altså, hvis I nød den her video, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af det her på kanalen i fremtiden, ikke at det betyder noget, for det kommer til at være der alligevel, men I må stadig gerne smide et like video, hvis I nød det. Hvis I ikke er subscribe. Hvis I ikke er subscribe endnu, hvis I ikke er subscribe endnu på kanalen, så må I meget gerne gøre noget og gøre det også, og som sagt, lige for tredje gang, gør det til JK også, kom nu altså for helvede, og så selvfølgelig se ESU-kollegaen på kanalen i mandag og tirsdag kl. 17. Yes. Udover det, tusind tak fordi alle sammen. Og vi ses.